Velkommen til Frida Halkvist Studio. Her i studiet tilbyder vi mange forskellige slags træning. Du kan træne alt fra pulsing pilates, TRX suspension training, kettlebells eller deltage på et af vores populære løbehold. Pulsing pilates er en kombination af bartræning fra balletten, pilates og styrketræning. Pulsing pilates udfordrer dig til det yderste med udholdenhedstræning, samtidig med at du styrker dine muskler og forbrænder fedt. Det er sjovt, og resultatet bliver stærk og tonet krop. Jeg glæder mig til at se dig til træning. I Equipment Pilates træner du på pilatesmaskinerne Reformer, Cadillac og Chair. Maskinerne har fjedre i stedet for vægte, som giver dig et godt modspil og gør øvelserne yderst effektive. Træningen tager udgangspunkt i en god kropsholdning og en velfungerende vejrtrækning. Med personlig træning vil du hurtigere opnå resultater, da din træning altid bliver tilpasset til dit eget niveau og til dine ambitioner. Med TRX Suspension Training træner du funktionelle bevægelser udelukkende med din egen kropsvægt som modstand. Med en kombination af dynamiske bevægelser og statiske positioner opbygger du din styrke, fleksibilitet og træner din balance. Du får sved på panden, og du forbedrer din udholdenhed. Kettlebell-træning er eksplosive styrkeøvelser, som udfordrer musklerne, samtidig med at pulsen kommer op. Du træner også kredsløbssystemet, da musklerne behøver meget ild for at kunne udføre træningen. I hver øvelse vil mavens muskler blive sat på arbejde, og du vil dermed få en fladere og stærkere mave, som giver dig en bedre kropsholdning. Mine dygtige instruktører og jeg glæder os meget til at se dig i studiet.